Se nummer to video, den er jeg gået direkte ind for at vise jer. Altså, der er kun gået et minut. Hun lå her og spiste den her. Det er fuldstændig samme stykke. Nu vil jeg godt vise jer, hvordan den her nejøvelse den virker, når det er, vi nu har lavet de her seks basale øvelser. Og det er derfor, at der, dem skal vi have på plads først. Sæt lidt ud. Godt dog. Nu skal I bare se her. Jeg har en godbid, og jeg har hendes lille tykke ting her. Og den stikker jeg ind i munden på hende og siger, værsgo. Og så bagefter, så siger jeg, nej. Og så skal hun slippe den, og så skal hun kigge på mig, og så får hun godbid i stedet for. Det skal jeg bare se. Nej. Sådan der. Og så får hun den der.